En ting må vi ikke glemme, når vi nu er her. Bah, Suzuki må vi jo ikke glemme. Det er den store sælger i Danmark. Bare der står Suzuki på tingene, så kan de sælge det, og det er i hvert fald bevist igennem mange år. Ja, det er lidt kedeligt i år, ikke også? Vi ved i hvert fald, der er kommet en svagt opdateret GX 1000. Der er ikke sket det store. Der er ikke sket det store. GSX 1000 har fået et par hestekræfter mere, blot et par kilo lettere. Det er sådan nogenlunde det. Så der er ikke sket store ændringer på det. Nej. Ja, der er en, der er sket store ændringer på. Den står lige bagved her. Ja. Den her nye DL650 har jo været en stor sælger i Danmark. Og her står den altså. Og jeg har talt med nogle journalistkollegaer nu. De siger, at den dur. Og de siger, at den dur rigtig godt. Og nogle af dem, de siger faktisk, at den dur så godt, at den har potentiale til rent køreteknisk at slå Kawasaki versus. Okay. Så det bliver altså noget, der dur, hvis de har ret. Ja, hvis de har ret. Hvis de har ret. Det må vi håbe, de har, fordi Suzuki plejer jo at være skarpt på priserne. Kan jeg vide, om de ikke også kan holde den her ret til? Ja, det kunne faktisk være lidt sjovt for os måske at prøve at tage op i et senere program. De to mod hinanden. Kawasaki versus på den der. Ja. Det var en oplagt duel. Det var en oplagt duel. Men næsten, hvis man skal ud og prøve dem, så er det jo lige før, man skal køre langt væk. Det her, det er jo ikke, det duer ikke bare lige til at køre tur i skoven. Der skal vi jo langt, langt væk, ikke? Ja. Men det er altså den nye DL650. Den har fået en lille bitte smule mere umf i mellemområdet. Designet er nyt. Dem, som kender DL6,5, de kan se, at hele fronten er fuldstændig nyudlagt. Og den skulle også være blevet mere agil og frisk at køre. Det påstår nogle af de andre journalister. Jeg kan ikke sige, om de har ret. Men dem, som vi har talt med, er nogle af dem, som er vant til at være ude og prøve en masse af de nye. Og så jeg kender nogle af dem, og de er altså dygtige chauffører. Så jeg tror på dem. Jeg ved ikke, Kevin, om vi nu har kørt den. Ej, jeg skulle godt køre motorcykel. Spændende ser det ud, hvert fald. Spændende ser det ud. Jeg vil ud og kigge videre. Yes.